Jill og Louise, kan I kort fortælle om, hvad I synes, der er godt ved feedback i forhold til den feedback, læreren giver til eleven i undervisningen? Ja, altså den må gerne være præcis og opfordrende til at gøre sit arbejde bedre. Konstruktiv behøver ikke så meget ros. Selvfølgelig er det dejligt med ros, men gerne vide, det her det er fint nok, men du kan tage det der og der og der, så man ligesom udvikler sig til i sit arbejde. Og hvad er grunden til, at du siger det med, at der ikke må være så meget ros? Er det i forhold til det niveau, du er, eller for din alder? Eller høj faglighed, fordi vi er alle sammen voksne, og nogen, der har hver sine styrker. Vi har været ude på arbejdsmarkedet måske rigtig mange år. Jeg har arbejdet med hår i 20 år. Jeg har noget, jeg er rigtig god til, og noget, jeg slet ikke kan, som jeg skal lære, og derfor står jeg herinde. Men jeg er voksen, jeg behøver ikke så meget klap på skulderen. Jeg vil bare gerne løfte fagligheden og få at vide, hvor jeg kan blive bedre. Hvad med dig, Jill? Altså jeg tror, som Louise siger, at det er vigtigt med den der konstruktive kritik, at man ligesom, vi ved godt, hvor vi står, vi vil bare gerne løfte fagligheden. Og så tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt, at der er et godt tillidsforhold til sin lærer, så at man også for almindelige elever, tænker jeg, at det er vigtigt, at de føler sig trygge nok til at turde sige, det her er skidt til, så der ikke er en facade over for sin lærer. Det tror jeg er rigtig vigtigt.